Jeg hedder Hans Olof. Jeg har gået på Fredericia Skat Kostskole i 1959 til 67. Jeg fødte hørende og fik meningitis som 2 år gammel. Jeg kom til Odense Sankt Josefs Hospital som 3-årig, og min mor fulgte mig med ind på hospitalet, og så sagde hun farvel, og så blev jeg været alene der. Og bo sammen med andre mennesker, som jeg ikke kunne lide at bo. Lige ovenpå, der havde det Jesuskorset, der lå lige ovenpå. Det er derfor, jeg var bange for, at jeg ikke kunne sige noget. Jeg sagde ingenting alle de dage der. Så fik jeg et elektrisk chok op i hjernen, for at jeg kunne sige noget. Jeg kan ikke tåle at se det billede. Det gør meget ondt. Da min mor kom og hentede mig, efter det tid, jeg lå der, kunne min mor ikke forstå, at jeg var bange og ofte har tisse i sengen. For før havde jeg tørre bukser og så videre, da jeg kom der og kom hjem, og begyndte jeg at tisse i bukserne og i sengen. Og min far og mor kiggede og blev præget på mig. Jeg ved ikke hvorfor. Hvorfor de valgte at have lægget et chok, ved jeg ingenting. Jeg har aldrig fået svar på. Det er så hemmeligt skrevet i digativ. Jeg havde Sankt Josefs Hospital. Det hus, det har gjort meget, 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 meget forskræd. Min store søster Ingeborg og min mor kørte til Frederiksskolen, og jeg vidste ikke, hvor jeg kunne hen. De kørte bare derop til Frederiksa, og lige pludselig var de væk. Jeg var grædfærdig den dag. Når man skal lære at tale, og så var det sådan om hænder om badevæg. Og det var hårdt. En gang imellem græd jeg lidt, men i dag kan jeg se, at det var en stor resultat. Så jeg forstod godt, hvorfor. Rigskvarter, der havde vi dejligt. Der fik vi lov til at bo dejligt på lige så tørt i vel. Men undervisning, det var det om at lære at tale. Jeg var også lidt usikker. Jeg tog hjem til min far og mor, om det var min rigtige far og mor. Fordi jeg kom meget få gange hjem. Vi levede i en anden verden som døv og hørende. Det er 2 forskellige, men jeg har ikke tænkt over det. Men da nyårsskolen var færdig, jeg flyttede hjem til min far og mor for første gang i mange, mange år. Næsten 11 år. Jeg havde 2 hunde, som jeg var rigtig meget, meget tilsluttet at snakke med. Og ofte gå en tur uden at sige noget til min far og mor, og jeg ville gå i selvmord. Hvorfor? For jeg var selv meget usikker i livets verden, om det er døft eller om det er hørende. Så prøver jeg at ligesom om at sige farvel. Farvel til livet. Jeg gik ned til åren, men jeg fik ikke lov til, at de 2 hunde, de skrækker mig op og kigge på mig. Og så sagde de, hunden kan selvfølgelig ikke snakke, men jeg kunne se på deres øjne,
det måtte jeg ikke. Men så gik jeg hjem, og så har jeg taget min beslutning. Jeg valgte døvesværken. Skal du aldrig kysse? Lige pludselig tog jeg min egen beslutning, og sagde, nu vælger jeg døvesværken, for det følte jeg bedst til. Og det var jeg meget knyttet til indtil i dag. Det var jeg faktisk glad for. Det kan jeg takke mit humor for. Flot sang. Dejligt. Du kan godt.